Nej, jeg er bedst til at være på. Jeg ved ikke, om det er. Så sætter man den bare på bordet, mens man snakker. Og så er der medhør, som man Det er netop det er altså også at komme ud af fire og komme sted ud i skoven. Jamen, det er det samme, det er det samme. Men hvis den ligger inde på hjemmesiden, så kan jeg jo ryge. Det er Rumin hjemmesiden. Du kan se der, du kan se adressen deroppe, www.lerskov.dk/Trejstrup. Så har den sat de der procenter ind. Det betyder bare, at det er en mellem.